for the walking carpet. Let's try to be professional about this. Goddag og velkommen til dagens afsnit. dagens afsnit er et specielt episode, hvor vi snakker om den biografaktuelle Thor Ragnarok. Øhm, grunden til, at vi ikke laver en lynsnak, det er, fordi vi begge to føler, at vi har ret meget at sige om filmen, til at vi vil kunne holde det på de der små 10 minutter. Og så vil vi også gerne snakke om spoilers, så nu er jeg advaret, vi snakker frit omkring filmen og dens handling. Øh, Thor handler kort om, at Hel, som er guden for over døden, kommer ud af sit fængsel, og ja, så skal hun egentlig besejre sig Thor. Det er meget, meget simpel måde at forklare det på, men vi føler ikke, at vi behøver at komme i en længere forklaring, fordi enten så, hvis du ser det her, så har du forhåbentlig set filmen også. Ja, ellers skal du ikke se det her. Ja. Og, og dem, der har set filmen, er også helt med på, at den her øh historie eller fortælling her er så kompleks ja. øhm, så, så der er nok ikke så meget mere at, at, at forklare end det Nej. End så det er det det eneste Nej. det handler om altså, det eneste man skal lige skal have med i bagagen det er, at det er den tredje Thor film, ja. det vil sige at der har været to forinden, og han har været med i to andre Marvel film, mine kun det to Avengers den første og Avengers Age of Ultron Ja, vi starter her i podcasten med at snakke om, hvad synes vi, der er godt ved den, og hvad synes vi, der er knap så godt ved den. Yes, øh, jeg har sindssygt mange ting og, og positive ting <laughs> at sige ved en film her, øh, men jeg tænker faktisk, at jeg vil, jeg vil starte ud med den allerførste oplevelse, jeg havde, og det første, jeg sagde til dig, da filmen den med slut, og som jeg har hørt andre også sige, hvad fanden... Af det jeg lige har set Fordi at den her film her Har så mange elementer med Som mm. overhovedet ikke burde fungere mm. Men i hvert fald for mig Fungerer sindssygt godt ja. og, og nogle af de ting der Det er øh, hvad hedder Humoren i filmen Er altså, Jeg vil ikke sige at det er en dum humor Men det er den der øh, Sådan lidt fald på halen dum øh, humor Som man næsten har det skidt med at grine af øh, og, og det der er rigtig meget af i den, i den film her, øhm, blandt andet det, det starter ud med den her scene her, hvor at øh, Thor han falder ned i de her linker her foran en øh, throne. Ah, var det ikke det? Throne det er inden for Star er det ikke det? Okay, kan, kan ja, vi, kan vi tage, tage fra et andet sted over, <laughs> det, det, giver aldrig mening. <laughs> uh, det giver aldrig mening, Morten. <laughs> Ej, jeg kan se øh, surtur, ikke fordi det gør det meget bedre. Nej, men hvordan siger man det på engelsk? Yeah. Så tør. Pas. <laughs> øh, men i hvert fald scenen, hvor at Thor han falder ned i de her linker her, og de så har den her øh, sn snak sammen, hvor at øh, det er nærmest er ja, beskrivelse af hans øh, diabolske plan, mm. øh, hvor at så hver gang at øh, Thor han så kommer ud af beller, af, af var med mm. den onde, ja. Så så kommer han med de her jokes her, imens at, åh, vent lige lidt, og jeg skal lige, og vi var ved at bonde og sådan noget Og det er sådan lidt, lidt fjollet humor, ja. men det fungerer bare sindssygt godt mm. øh, Og det er der bare masser af, der er masser af det her dumme, dumme humor og de her dumme, dumme kommentarer ja. Som bare slet ikke passer ind i scenen, ja. men de formår på en eller anden mystisk måde og få det til at fungere ja. i den film her Og jeg ved ikke hvordan men det lykkes. Øhm, og det var den første ting. Det var den her fjollehumor her, som fungerer sindssygt godt. Den anden ting er, at der er en masse karakterer med i den film her. Også en masse karakterer, som ikke behøver at være der. Mm. Men fordi de er der, og nogle af de her comic-relief-karakterer her, blandt andet ham, kommer vi til at snakke mere om senere. Men ham er Korg, stenmanden, som i princippet overhovedet ikke burde være der. Kork tror jeg noget. Kork? Ja, okay. Whatever. Som i princippet overhovedet ikke burde være der men som bare kommer og, og nærmest stjæler hele filmen øh, for dem alle sammen, ja. fordi han er så, han, man, man føler så meget sympati med ham, og, og han er så sjov på sådan en helt vildt Jamen, absurd måde. Ja, han er sjov på sin logisk måde. Ja. Altså de ting, han siger, hvor han sådan siger... Øh Ja, det er introduktionen til ham, hvor han sådan fortæller, hvad man er, og jeg ja. er sådan en meget robust fætter, eller siger mm. han et eller andet, med, og så falder der en sten af ham, så han sådan, åh, oh, der røg en sten der. Mm. Og det er sådan nogle små ting, hvor det sådan, han pointerer nogle ting, hvor vi, hvor vi som publikum plejer at tænke, Nå, så kloger han jo heller ikke, eller, eller så gør det det heller ikke, og så pointerer han det i situationen. Præcis, og, og der er flere af de her karakterer her, som, som, egentlig man kunne have undværet, men som man ikke har lyst til at undvære, når det er, at man, man ser dem i, i filmen. Mm. Så er sådan andre, man godt kunne undvære, men det kan vi tage senere. Ja, ja. Så der er, der, der, man, har, man sidder med en, med en film Hvor der sker sindssygt mange ting Der er rigtig mange ting der ikke burde fungere Men de får det til at fungere På den mest mærkelige måde Og man mm. sidder og tænker hvad, hvad er det her for noget ja. Og Ja, Jeg er næsten helt målløs over, hvor, hvor godt jeg synes, det endte med at blive. Ja. Hvor jeg kunne forestille mig, at på papiret, der måtte jeg se lige så random udagtigt. Mm -hmm. Og så at de alligevel har købt det og tænkt, det er sgu en meget god idé. Der. Jamen, det får de props Det, man kan drage paralleller til, det er for eksempel Guardians of the Galaxy ja. 2. Hvor den også på papiret burde fungere, som den film, den var. Mm. Den burde på papiret være lige så god som Guardians of the Galaxy 1. Det er den ikke. Den burde være lige så sjov som Guardians of the Galaxy 1. Det er den ikke. Det, er det samme, de gør her. De var tænkt, på alt på for papiret, fordi vi bruger den her skabelon, der minder lidt om Guardians of the Galaxy, jamen den burde være sjov, og den burde fungere. Det gør den her i. Og det er igen, hvad er det præcis, den gør rigtigt, mm. som Guardians of the Galaxy ikke gør, altså toren. Og det er det, der er så svært at fortælle. Hvad er det præcis, der fungerer i den film her? Jamen, det er det hele, der fungerer, ja. der, der, får det til at spille. Jeg tror blandt andet, at det er Chris Hemsworth, som ja. virkelig er, Altså, det her, det kan man jo godt sige, er, en komedie eller deres komedieudgave af en super superheltefilm film. Øh, og, og han er simpelthen bare et et comedy geni Den måde, at han leverer mm. sine replikker på, øh, får det simpelthen bare til at, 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 at spille på, på et rigtig højt niveau. Lige præcis. Og det er altså også en ting, man skal have med ind over her. Øh, og det kan man se som en negativ ting, og det kan man se som en positiv ting. Det er også bare det her med, at der sker et kæmpe chancereskift fra Thor, The Dark World som ja. den hedder, Toren, til det her. Thor The Dark World havde nogle sjove elementer i sig, men det var ikke så meget Thor, der var sjov. Det var ikke bevidst i hvert fald. Hvor at gå over i, fra en mørk film til en ret, ja, skal vi sige, en rigtig, rigtig stor komediefilm. Og hvis man forventer, at det skal være dystert og mørkt, det skal være seriøst, seriøst, på samme måde, som det var i Thor The Dark World, jamen, så får man ikke den version af Thor. Og for mig, og for dig også, er det super fint, fordi Thor The Dark World er helt klart en af de, de, de svageste af alle Marvel-filmene. I hvert fald en af de mest kedelige af dem sammen. Uh, en anden ting, som, som, jeg synes, eller en ting, som jeg synes, der er rigtig, rigtig positiv ved den film her, det var også noget, vi begge to sad og om bagefter, det er, at den gør, det er noget, alle andre film skal lære af, det er, at den gør det med en trailer, som en film skal gøre med en trailer. Og Marvel har kendt for at gøre det her, som de gør den trailer her. De tager nogle scener, de tager nogle, nogle frik, se, sekvenser i filmen, så laver de om på dem. Ændrer baggrunden, ændrer scenen, ændrer lyset, ændrer farveredigeringen, hvad det nu end skal være. Ændrer nogle, faktisk nogle ting ved personen. Så som ikke er med i den rigtige film. Det gjorde det også i Captain America: Winter Soldier, hvor Samuel Jacksons karakter Nick Fury han dør i, eller han dør så ikke helt, men de tror han dør i Winter Soldier. I traileren der er der sådan et et, et over hans hoved, når de står og kigger på hans lige, men i filmen der er lagnet væk og der kan man se det Samuel Jackson der ligger der. Det er sådan nogle ting her, det er skudt i den trailer her i stort set alle scener i den her trailer her hvor man sidder i filmen sådan, ah, oh, okay, ah, oh, der, når no, og sådan, hvad, og man sådan tænker, sådan så den overhovedet ikke ud i traileren, men det fungerer sindssygt godt, fordi de sætter stemningen, de sætter præcis de forventninger, vi har til filmen i traileren. De lægger, de lover ikke noget, og så ikke holder det. De sætter ikke sådan, øh, jeg tror måske, den ene scene, hvor Thor og Hulk, de hopper mod hinanden, den tror jeg måske ikke er med i filmen faktisk, hvor man er sådan, når jamen, det sker jo stadigvæk, det her, de slås jo stadigvæk, og det fylder meget i filmen, at de slås. Øh, så sådan en lille ting som det, fungerer, altså selvom de fjerner nogle ting og den nogle ting, jamen de lover ikke noget, de ikke holder og, og i forhold til øh, den her kamp mellem øh, Thor og, og Hulk øh, der må man så bare sige, at Marvel, de, øh, jeg ved ikke om de gør noget nyt nødvendigvis, men de i hvert fald begynder at gå i en retning, noget filmteknisk, som jeg rigtig godt kan lide ja. og det er de her øh, white shots øh, hmm. det, det er ikke et establishing shot, men det er mere sådan et, vi viser et, et, et hvad skal man sige, et, et billede af mange ja. ting ja. Hvor at karakteren er meget små mm. Men den interaktion Det kan skabe øh, Og den måde at ja, Det er svært lige at beskrive Men, men det der med at, at, at man kommer lidt væk fra Og får lov til at se tingene sådan lidt mere råt Måske ja. øh, Synes jeg fungerer rigtig rigtig ja. fedt Det ja. gjorde det også i, i Spider-Man Homecoming øh, og, og jeg synes det, det, det fungerer For mig fungerer det faktisk rigtig godt Det begyndte faktisk allerede lidt med det i Winter Soldier I en af de første scener Ja, der er færdig på færgen, skibet der, præcis, hvor de slås. Hvor han løber. Ja, lige, præcis. lige præcis. Ja. Ja, også hvor han løber, men også ja. hvor de slås, så zoomer man mm. ud og det ligner sådan et, et faktisk et spil, hvor ja. man sådan ser fra siden af, at de skal til at slås. Øhm, så ja, det er noget Marvel er begyndt på, hvor jeg tror lidt, det har været et ubevidst valg, og nu er det sådan en ting, hey, det fungerer meget godt det her, nu ja. implementerer vi det sådan. Præcis, for det skaber sådan en rigtig fin dynamik i forhold til, ja. at, at normal kampscener og sådan noget i film, det er sådan meget tæt på, meget mm. hurtigt klippet mm. og sådan nogle ting. Ja. Her der får man sådan lov til at, til at se kampen, eller hvad ja, skal man sige. Ja, Og det fungerer rigtig godt for mig. Ja. Øhm, ja. I, forlængelse med det, så synes jeg, at en anden ting, de også gør i den film, er, som de ikke har gjort i så mange andre film, mm. øh, men som man har set mange gange. det er det her med, at de bruger slow motion. Mm. Men det er på nogle tidspunkter, hvor det bare fungerer sindssygt godt. De her scener her, hvor de, hvor de sådan får lov til at slås, og hvor de er flere, der slås, så fungerer det rigtig godt, at vi tager i slow motion. At så ser man lige Loki lave et eller andet, og så ser man Thor gøre noget, og så videre og så videre. Og det, det fungerer sindssygt godt, de her slow motion scener. Og det, det skaber den her, det her episke øjeblik. Det er lige hvad ja. lykkedes dem at få med i en comedy. Jeg tror godt, vi kan tillade os at kalde det for en comedy, fordi ja. det er det. Ja. Øh, fordi at man skal passe på med, når man laver en comedy i superheltegenre, at det ikke bare bliver det ene og ikke det andet. Mm. Men lige præcis på den måde, du siger det med de her slow motion effekter her, ja. jamen så, så for, formår de at få det her episke superhelte, vi forventer, når vi tager ind og ser sådan en film her. Ja, præcis. Og nu har jeg lige fat i, i Loki her, så han er faktisk også en af de ting, som jeg vil rose i den film her, som jeg faktisk generelt vil rose Tom Hiddleston for det er, at han er så god til at holde den der karakter der. Helt vildt. Han er bare, det Loki's kar logisk, karakteren er den samme hele vejen igennem. Øhm, hvor de andre, de kan sådan lidt variere lidt, altså særligt Thor, som faktisk starter med at være ikke at være en kom komedie eller comic relief, det ender han med at være her til sidst i, i den tredje film. Han udvikler sig og bliver en anderledes karakter i løbet af filmen, det er også fint nok, øh, hvor Logi, han bare, han er den stiliske, du bare ikke kan stole på. Og det kørte jeg også lidt på i den film her, det her med, at han bliver med at kaste ting efter ham, for at se, mm. om han er ægte. Øhm, men ja, altså det er en ting, jeg kan sige igen og igen, det er at Tom Hiddleston. Han er simpelthen perfekt kastet som Loki. Han rammer bare den rolle der er enormt godt, og det har han gjort igennem samtlige film. Præcis, og jeg synes også, at det er genialt, det er fordi, at i traileren igen, for lige at ruste den, man får lidt det her, den her idé om, at Loki han er blevet god, også fra The Dark World, der, hvor han måske sådan lidt har skiftet mm. øh, karakter. Men så her, og det tror man også et stykke i den her film her. Mm -hmm. øh, men så vender de rundt på det igen, fordi ja. at, jamen, han bliver stadigvæk kun ved med at gøre ting, der benefitter ham ja. mest muligt. Og det synes jeg er mega fedt, at, øh, at de er så tro mod øh, karakteren. Ja. Øh, og på med at være tro mod karakteren, så filmen, noget af det, jeg så tænkte på, øh, da jeg så den, det var, at måske en af de ting, der gør, at alle de her ting, her, vi har sagt om, der ikke burde fungere, fungere er, at det måske er så tro imod comicbooks'ene. Ikke fordi, mm. at det er taget ud af en comicbook-historie, øh, scene fra scene, men simpelthen fordi, at det følte jeg i hvert fald, at da jeg sad og så den, at man kunne godt have taget de her sekvenser her, alle de her flotte farver, og ja. fuldstændig vanvittige lokationer, og, ja. og ting, der sker i den film, og kunne man ja. sagtens have taget ud, og sat ind i en comicbook. Og så havde det givet super mening, og har været en super god comicbook, mm. sikkert. Det var måske i det, altså... Jeg har lidt den der følelse af, at det måske er en af deres mest sådan, øh, tegneserie... Ja, tegneserie-tro. Ja, tegneserie-tro, ja, tegneserie, uden at være det. Ja. Øhm, og så jeg tror måske, det har været noget af det, der, der har gjort, at det fungerer så godt. Ja, altså det, det, det er sådan... Og det kan man også godt høre i den podcast her. Det er sådan, men, så er vi sådan en finger på, hvad er det præcis, der gør, at den ja. fungerer. Øhm, fordi at, der er helt sikkert nogle ting, der ikke fungerer i filmen, og det kommer vi også til. Øhm, men altså alt fra, at jamen, den er meget tro til tegneserier uden at være det, men at den også bruger musikken på den måde, mm. du gør det på. Der er den her sang, der bliver brugt i traileren, som også bare er et varmærk i selve filmen, der bliver brugt flere gange i filmen. Bare giver en stemning, hvor man bare sådan, jamen, det... Man har bare lyst til at rejse op i programmet og bare sige, yes, yeah, fuck yes! Ja, ja, præcis, præcis, præcis. Ja, præcis, præcis ja. Øhm, jeg har lige en ting for lige, og det er godt nok lige at skifte lidt vibe af ind, ja, men det var fordi, der var en ting, jeg sad og tænkte på, da jeg kom hjem, fordi jeg kom til at tænke på de gamle Sam Raimi spider film, vi har snakket om. Yes. Og min kommentar til Mary Jane og hendes karakter i forhold til, at hun den er skøn for i nød. Ja. Hvor at det er sjovt, at her 10-15 år efter, mm. hvordan at det der billede af, hvordan man bruger kvinder og kvinders roller i ja. En -film, <laughs> bare har skiftet 180 grader. Fuldstændig. Fordi Fuldstændig. at det, det, det er næsten de mandlige skuespillere, som bliver skøn i nød. Ja. noget. Øh, og jeg man kan se det på to måder, som jeg lige sagde det uden udenbart. Det her med, at det er måske at gå lidt for meget over den anden grøft. Altså, man går mm. fra en ekstrem til en anden. Ja. Men jeg for mig er det i hvert fald mega fedt, fordi det skaber en super sjov og fed dynamik ja. mellem de kvindelige skuespillere mm. øh, og de mandlige skuespillere. Øh, som, som, man måske godt kunne have brugt i, i, sådan de lidt ældre film. Helt sikkert, og det gør også, at filmen virker mere intelligent på en eller anden måde. Ja. Altså, den, den, virker mere dannet, at de gør, Præcis. tager de valg her, ja. fordi det er mere realistisk. Det her med, at det Mary Jane skal reddes gang på gang i tre films streg, det virker også bare sådan, så tager sammen filmen, ja. hvor, mm. hvor her er det faktisk den mest maskuline mal, som er faktisk en kvinde i filmen. Og det er sådan lidt, når ja, altså, det er jo ikke noget, man stiller spørgsmål til mens man ser den. Det er jo bare fint, det er sådan, som mm. det er men når man sidder bagefter og tænker over det, når, det var egentlig fedt nok, at hendes rolle var den her type rolle her. Men nu var vi lige at fat i hende, den kvindelige, kvindelige rolle her, som hedder Tessa Thompson i virkeligheden, som spiller en Valkyrie, som har et navn, men er et nummer i filmen, og det kan jeg ikke huske, hvad er. så synes jeg, at hun er en af de ting, som måske er lidt negativt for mig. Det er, at hendes karakterudvikling bliver sådan lidt... der bliver lidt for karikeret på en eller anden måde. Hun er meget tegnefilmsagtig i starten med, kom ud af sit fly af Stank Bacardi og vælter ned og rejser op. Og det er jo sjovt og sådan noget, men og på det tidspunkt har man også accepteret, at okay, det er den her retning, filmen går. Øh, hvor hun sådan, selvfølgelig udvikler sig gennem filmen, men hun bliver lige pludselig bare en Valkyrie, altså en, en virkelig en, en, saint til sidst. Og hun får en ny kostume og, og får deres dragt på igen, hvor jeg sådan, hvor i fik du den dragt fra? Øhm, og det er en lille ja, ting. Det var bare tår, der lige kom ind. Den ja, lå lige Den, lå, den var sjov, når lige det skib, vi har stjålet, der lå den lige i bagagerummet. Sjovt nok lige din dragt. Og jeg var sådan, ah, den købte jeg ikke helt. Altså, det er en lille ting, som vi skiftede så dragt kunne de have undladt. Øhm, og så synes jeg, hun bliver bare sådan lidt for god for for kort tid på en eller anden måde, synes jeg. Altså, jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det, jeg købte den ikke helt. Jeg var sådan, og det kan godt være, at det bare fordi, hendes udseende også skiftede 180 grader, så altså, håret sad anderledes. Hun har sat håret, så det er lille mohawk, nærmest i starten til at hvor det er sådan flot sat så tilbage op her, og bærer ørerne er meget sådan en engel, du ved, og jeg tror bare ikke, helt, jeg købte den ikke lige i det øjeblik der Nej okay, altså jeg, jeg synes faktisk, at uh, der, der er jeg måske lidt over en anden boldgade Fordi jeg synes faktisk, at hun fodkærede rigtig godt mm. Fordi at man allerede fra hendes start Scene af, selvom hun var uh, fuld Og deprimeret og alle de her ting her mm. Jamen så lykkedes det alligevel Og ja jo alle de her uh, modstandere her med sit fly ned Og, og man ser allerede her, at, at hun kan alligevel noget Jo jo jo, øh, jo det var ikke fordi hun ikke kunne noget Jeg følte bare, at hun blev bare god lige pludselig Ja okay ja. Øh, Og det er jo selvfølgelig fordi sådan at Loki, ah, det, det, er det er et stort argument, fordi Loki han går ind og laver det her mindtrick med hende, hvor han sådan smider hende tilbage og giver en flashback om dengang, at hun blev angrebet, dengang de prøvede at overtage Haller for flere tusind år siden, eller besejre hende, og så blev hele hendes kult slået mm. ihjel. Uh, så jeg kan godt være, at jeg tager den til mig igen, den der, fordi at den er jo egentlig forklaret, men det er måske sådan lidt en sløse måde at gøre det på, synes jeg. Det altså er sådan prik dunk, når du skifter karakter. De bruger i hvert fald ikke så meget tid på det. De bruger ikke så meget tid på det, nej. nej. Det er, jo også, det er jo fint nok. Ja, men, øh, men altså nu hoppede jeg sådan et halvt år i noget negativt, som blev positivt igen, men det er, vi skal blive i den negative boldgade lidt. Ja. Ja. Øhm, ja, men jeg kan lige så godt starte med ja. den, den store elefant i, i lokalet, og det er deres skurk igen. Igen, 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 igen. Altså vi sad faktisk lige og om det, inden vi optog podcasten, om at jeg sad sådan, den er i hvert fald top 5 over det mest ligegyldige skurke, Marvel har haft. Uh, de tager en, en, en kæmpe skuespiller, som hedder Kate, er det ikke, hun Kate hedder? Blanchett. Ja, tager en stor skuespiller, som Kate Blanchett, og, som er virkelig anerkendt, og ja, hun er bare, hun er håbløst på en eller anden måde. Altså, faktisk, jeg tror mig selv lige, hver eneste gang, hun var på sin så jeg, sådan, når jeg hun er også med. Filmen handler mig også om hende her. Og jeg synes virkelig, det er en skam. Fordi nu har det været rigtig omtalt, at nu har det endelig en kvindelig skurk med, og det var på tide, og hun har været udtalt om, at det har været for lang tid om det, at der kom en kvindelig skurk, og Bla, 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 bla. nu kommer der en rigtig kvildskurter, og du ved, de har de her, sådan lidt gejlet hende lidt op, og så synes jeg bare, at for mig at hun var hun ligegyldig, fuldstændig, jeg var ikke på noget tidspunkt nervøs for, at hun ville besejre dem, og hendes mål var bare at vinde, altså, det var hendes mål. Ja, mm. ja altså, og jeg vil sige det sådan her, at, og jeg er selvfølgelig øh, meget enig, det, det er ikke Kate et skyld, det her, naja. og jeg synes, at heller hun kunne have været en Sindssygt interessant skurk Men Det jeg synes simpelthen At det er en dårlig undskyldning Fordi at Kevin Faggy Har været ude og udtale sig om For noget tid siden At deres skurke Var bevidst valgt og nedtones I filmene For at det var helten der kunne komme frem Og deres heldiggærning Og skurken skulle egentlig bare være til For at få de her karakterer her til at blomstre Lige præcis og det synes jeg simpelthen er verdens dårligste undskyld. Det er fair nok, at man gør det i en, to film måske. Mm. Men nu er det deres 17-18 film eller sådan noget, og det er det samme, de har gjort i alle film. Lige præcis. Men problemet er, at i den statement, der er, at vi prøver at tone ned på dem, for det er helt klart, fordi de skal lade op til mm. Standards. Jamen, det er det forkerte ting, jeg tog ned på. Ja. Fordi det er det her med, at Big Scale, Jorden går under, Universet går under, den har vi kørt på i næsten altså samtlige film. Mm. Ant-Man blev rost rigtig, rigtig meget på, at skurken, ikke var ved ud på at smadre hele universet, han var ved at han prøver at stille et våben. Mm. Hvor her igen... når det er hele... Ja, hun vil... Asgard, der, ja. der, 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 der kan gå til jords. Det er Ragnarok, det er undergang. Ja. Altså, jeg er sådan lidt nervøs for, for Infinity War. Fordi sådan lidt, Jamen, han vil overtage hele universet. Og smadre det ligesom... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Altså, mm. ligesom alle andre ville. Altså, hvad er det, der gør Thanos meget bedre? hvad er det, der ja. gør Thanos? det håber jeg virkelig, at de har fået fikset. Fordi om noget skal Thanos... Fungerer som skurk. Han, han skal fungere, ellers så falder hele filmen fra hinanden. Hele filmen falder i jorden. Ja. Og det, det, jeg bliver altså lidt nervøs, når det er Marvel. Ja. Fordi Marvel har lavet en skurk, der har været... De har lavet to. Loki har også været en fantastisk skurk. Men de lavede en skurk, hvor jeg sådan virkelig havde sympati med ham. Og det var i tilbage i Homecoming. Hvor de nailede den på samme måde, som de gjorde med Dr. Octopus i Spider-Man 2. Mm. Og så er de bare gået ned og derfra. Og inden da har de heller ikke rigtig haft nogen siden Loki. Altså som har en skurk, hvor man... man har sympatiseret, så har haft, haft sympati for. Haft sympati for. med Hvad hedder det? Ja, og, ja, og det ja. og det er lige præcis det der. Og jeg vil også sige det sådan at altså nu, nu er det ikke fordi at alle film skal være lige så gode som The Dark Knight, men jeg synes bare at The Dark Knight er et sindssygt godt eksempel på at man sagtens skal have gået i dybden med en skurk, mm -hmm. som så bare gør at hele filmen bare blomstrer endnu mere. Ja. fordi at The Dark Knight den var to og en halv time eller sådan den stil, og der er også ja. andre altså Marvel film i hvert fald deres øh, univers, som også har været lige så lang tid ja. men hvor de så vælger at prioritere tiden enten med nogle flere øh, helte mm. øh, der skal have ha, ha screening time, end deres skurk og jeg synes simpelthen at det er så ærgerligt fordi at hun bliver glemt som skurk det, en af de ting, jeg havde skrevet som en af mine negative ting, det var, at filmen her for mig bliver måske glemt på et tidspunkt, fordi at den falder ind med mængden, på grund af, at formularen er den samme. Og jeg tror måske, jeg vil lave det lidt om til ikke, at filmen som sådan øh, bliver glemt, for det tror jeg ikke. Nee. For jeg havde en sindssygt god oplevelse med filmen, men jeg tror simpelthen, at skurken bliver glemt. Fordi hun er sådan en lille del af filmen. Og de dele, at hun er med i filmen, er egentlig mere for at forklare historien omkring Hella og... Det her, ja, ja. Ja, det er, og det er mere for at skabe Ravnerok. Altså for at lave Ravnerok. Ja. At hun er med. Og man kan så diskutere, at det er nødvendigt at lave Ravnerok. N nej, egentlig ikke. Altså bare den der sådan... Så altså, det kunne lige så godt være en, en, en bodyfilm, Hvor de skulle komme fra den ene univers til den anden ja. Altså det kunne fungere fint Måske, altså jeg ved ikke om det fungerer bedre Fordi at der er nogle elementer i slutningen Som gør at, jamen, at, at vi bygger op til det her Infinity War og Tingene bliver vendt rundt Altså hele Asgard eksploderer, øh, du ved, der er nogle ting her, og for eksempel med Civil War, Captain America går rogue, altså, der er de ting har vi er nødt til at bygge op til mm. uh, Infinity War, så vi så tingene ikke er, som det plejede at være, så der gør, at den her film den bliver unik, og resten fremover bliver virkelig specielt. Ja, ja. og jeg vil faktisk sige at til en anden skurk, ham her Surtor, eller ja, hvordan man udtaler hans navn, ja. Han er faktisk også lidt ligegyldig. Altså, nej, ja. nej man, kan, man kan faktisk ikke sige, at han er ligegyldig, men han er sådan en, en bræk, der er med i starten, for at han kan gøre noget vigtigt til sidst. Ja. Og det... Den læser man ret hurtigt, synes jeg. Ja, det, det gør man. Altså, hvis og, ja. man bare har nogenlunde sådan lidt inde i, hvordan filmen fungerer, så er man sådan... Han bliver taget lidt for hurtigt, han, han blev der. Han bliver lidt for hurtigt, han kommer igen. Ja, præcis. <laughs> og, det, ja, og det er bare sådan lidt ærgerligt, fordi at de har to skugge med, og der er faktisk ikke nogen af dem, der er end det vigtige. Hvis de heller ikke har været med, så har den anden heller ikke været med. Og det fungerer så altså bare heller ikke rigtigt. Nej. Og det er også som ligesom det samme med, øhm, med sådan, ja, hvad skal man sige, ham med Skurge, eller ja, hvordan man udtaler det er også, de mm. har nogle eddermage med nogle mange navn. Ja. Som, det er sjovere, sådan, vi siger det, fordi det er jo nordisk mytologi. Ja. Eller, okay, måske ikke lige ham der, men, men mange af de ja. der er jo nordisk mytologi. <laughs> vi burde sidde sådan, yes, det er noget, vi kan det her. Ja. Men, men hans karakter, det her med, at han går over og, og, og bliver ond, fordi han er sådan lidt den her kujoneragtig. Fuldstændig ligegyldig. Fuldstændig. Altså, de, de formår virkelig at næle de gode personer. Ja. Altså, og de er, har sindssygt meget humor, de gode, og deres samspil med hinanden fungerer sindssygt mm -hmm. godt, og alle de her ting her. Men skurkene, Altså, man kunne lige så godt bare have smidt dem i <laughs> og så havde det været en lige så fin film, hvis ikke en bedre film. Ja. Altså, de kunne næsten lige så godt bare have gjort det til en komedie. Mm. Og så bare at uh, Thor og deres uh, venner De skulle tilbage til Asgård ja, og... Altså det er det næsten været lige så fint Fordi det er, det er bare lige gyldigt man, man mister selvfølgelig uh, Det her episke superhelte mm. uh, Element i det um, Men så kunne man godt have fokuseret Noget mere på at de havde kæmpet internt Eller man kunne have lavet historien lidt anderledes Jeg, jeg synes det er lidt Og det er en sindssygt dårlig undskyldning ja. Fra Marvels side af at sige At deres skurke skal være nedtonet Bare for at heldene kan, kan fremstå øh, bedre, hvad skal man sige? Lige præcis. Ah, jeg synes, det er godt nok ved at være træls. Ja, det er, det, er nemlig ved at være ret træls, også fordi, at vi ved jo godt, at de godt kan. Mm. Altså, det har vi jo set dem gøre det med blandt andet Homecoming. Altså, de kan jo godt. Hvorfor gør det de så ikke bare? Præcis. Øh, de, ja. går, de, går, sådan lidt efter midten, i stedet ja. for at gå efter stjernerne. Og det er sådan lidt... Ah, det irriterer mig godt nok, fordi det er sådan en god film, og... Altså, jeg har snakket med andre, og vi snakker også om det. Altså, det er jo en af de, en af de bedste filmoplevelser, vi har haft i år, mm. fordi at den er så sjov. Altså, mm. Du sagde, du har ikke grinet uh, mere end en film uh, i lang tid. Ja, ja, end, uh, end lige den, lige her. Sidst, som den der. Og så er det altså bare ærgerligt, at man så ikke bare siger, at vi har en virkelig god film her. Ja, ja. Hvorfor er det, at vi ikke lige bruger den varer, hvad, varer den lidt over en time eller sådan en time og et kvart, tror jeg? Ja, det Nej, sigt. det passer ikke, den varer to timer. Ja, eller jeg, tror, det, jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid den var. Jeg havde ingen fornemmelse af, det. det var en positiv ting. men har ingen ja. fornemmelse af, hvor lang tid det går. Nej, når man ser den. Nej det vil jeg bare klikke ud, hvis det er. Nej. Hvad hedder det? Nej, man har en film, som som hvad hedder det, der, er rigtig mange elementer med, og også måske nogle elementer, som man ikke behøvede i virkeligheden, hvor man så kunne have brugt den tid på at have bygget skurken lidt mere op, som vi har troet lidt mere på det her, ja. her at kunne forstå hendes budskaber, hvorfor hun gør det her lidt bedre, end vi gør, fordi at... Ja, for der er en, der er en forklaring, der er en historie, ja. Og det er sådan, ja, men den falder bare Ej. ikke rigtig igennem. Nej, altså, hun er jo og, bare psykopat, Ja, og de prøver sådan lidt at bygge det op med, at om Odin, han har faktisk haft to typer, altså to versioner mm. af altså selv. Han var den der meget voldsomme krigsgud øh, gud her, der, der slog folk ihjel og, og ja, ødelagde civilisationer, som hun siger. Men så, så blev han sådan den lidt mere kærlig og sådan lidt søde. Men det, kunne, de, kunne det burde på en eller anden måde være den der what, du ved, faktor, eller have den der wow-faktor, faktor? Have den der wow-faktor. Faktor. Øh, men det har den bare ikke og, ja, Nu er det ikke for at køre i samme spor hele tiden Med at, at det skulle ikke fungere Men Ja, det er et spildt potentiale. Det er meget spildt potentiale. Og det er bestemt også den, den største, det største minus ved denne film her. Helt Og det er desværre faktisk så stort, at det kommer til at fylde rigtig meget i sådan den, den samlede vurdering. I hvert fald for mit vedkommende. Jeg vil sige, æm, øh, nu er det lige for lige at komme over på det positive igen. For mit vedkommende. Jeff Goldblum improviserer rigtig meget på sættet. Synes jeg har læst på et tidspunkt. Hvis det er rigtigt, så er han med dygtig. Fordi ja. når han er på. Det er så godt, når han er på. Det er simpelthen... Altså, hans rolle, han ved godt, hvad han er. Hvad han, han skulle vil. have været skurken. Ja, det, eller det eller er næsten noget. lige før, at ja, han skulle ja. have været skurken, fordi at de ting, han siger, og de ting, han gør, og det er bare for meget, og det er bare sjovt. Og... Man bekymrer sig mere om ham, ja. og er mere investeret i ham som karakter, end man er i skurken. Faktisk, ja. Og okay. han er egentlig en skurk. Han er en skurk på den planet, han, er. han, han hersker over. Så... Hvorfor så ikke bare bruge ham? Ja, præcis. Øhm, den sidste er sådan lidt store, eller store negative ting, er det ikke for mig, men den sidste ting, som, hvad skal man sige, kan, i hvert fald kan være negativt for mange, øh, og måske også bliver negativt for flere og flere, mm. Det er det her med, og vi har været lidt inde på det, at de bruger den samme skabelon igen og igen og igen og igen. Og jeg tror, at, og det har jeg i hvert fald hørt fra nogen, som har set mange af de første film, det her med, at, jamen, okay, så har jeg vist også snart set det. Mm. Og det er faktisk også det, jeg nød den her film her enormt meget. Altså, mm. jeg synes, den var virkelig god. Ja. Men jeg må også bare sige det sådan, at jeg også ved at hoppe lidt over på den der vogn der med, at nu har jeg søgt 17-18 film af dem her, der ikke varierer super meget i opskriften. Jo, historien varierer, og måden de fortæller historien på varierer lidt, men det er stadigvæk den, sådan, den samme hvad skal sige, lån, de bruger. Mm. Vi har en skurk, der skal fremstå fint, han skal sørge for, at de ikke ødelægger hele universet, og der er en skurk, som ikke bliver brugt ret meget tid på, som som egentlig bare skal nakkes til sidst, og så har de nogle sjove hjælpere, og så kan ja, griner vi ja, lidt af ja. det. det. er sådan den samme skabelon, og hvis man har set den ene altså set en slags Jamen så har nærmest set dem alle sammen mm. På en måde Det er nok. Og jeg ønsker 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 snart At de skifter det her jamen det er det, det jo det også. nu skal det ikke blive sådan en news site det her men, men det er også det de allerede har været ude at sige Eller Kevin Feige Han, han har været ved at sige Sådan at Efter Avengers 4 Det er den tredje der kommer nu her Men efter Avengers 4 Så MCU som vi kender det i dag er slut Mm. Altså stop mens lejen er god. Mm. Så vi så stoppe på toppen. Ja, det, det bliver i hvert fald spændende at se. Ja. Men jeg kan bare forestille mig, at der er nogen, der ikke tager sig af den her, fordi de er ved at få nok af den der samme formular hele helt sikkert. Tiden. Helt sikkert. Æ, det var ikke mig. Jeg, igen, jeg synes det er en mega fed film. Mm. Men nogen, men ja, nogen. Ja. Altså jeg er ikke personligt selv ved at, ved at være træt af dem Nej, overhovedet. Jeg er, er sådan mig. endelig kommet med flere, med flere, fordi de fungerer som de gør. Øh, så ja. Men jeg ved ikke, er vi ude i, at vi skal give den en, en rankering, en placering i vores, øh, vores famøse yes. eller rankeringskarakterskala? Jeg, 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 finder sådan lidt på min egen ord i den her gang her. Det er fint. Rankeringsskala? Vi laver en... Øh, vi kommer, om I næste måned kommer vi ud med en film øh, filmhulen ordbog, ja. du kan købe for 299. <laughs> Hvis du vil se vores afsnit, skal du øh, slå op på side. der. <laughs> I dagens episode bruger vi ord fra side 4 og 6 og 32. <laughs> nej, øh, skal vi placere den og vores skala lyder jo som, som sagt eller som, jeg kan ikke tale i dag, så det er godt den er ved at være slut den her podcast vores øh, skala vores går fra VOS-bånd på loftet bare stream den, køb den på Blu-ray eller i Hall of Fame og Morten vil du uh, lægge ud, hvor du vil placere den hende? ja, men der bør ikke blive lagt så mange ord jeg synes den skal som Blu-ray på hylden øh, den har potentiale til uh, at ligge i Hall of Fame men uh, det er simpelthen skurken der der for mig i hvert fald ødelægger det Ja, som sagt en af de bedste filmoplevelser, jeg har haft i år, fordi at man, man bliver så glad af at se den, og den er flot visuel, og alle de her ting her, og, ja. og man griner øh, hele tiden nærmest lige fra en starter. Mm. Så øh, jeg synes, den skal på Blu-ray. Ja, altså jeg er faktisk enig, men jeg synes lige, at den, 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 den skal den skiller så ud for mængden, og det burde den også gøre, når den så står på Blu-ray. Så jeg giver den, jeg tror du med, med for her, vi giver den en Steelbook Edition mm. Blu-ray. Så den kommer til at se lidt speciel ud også. Fordi den er, den skal altså også anerkendes for, at den er så hammergod, som den er. Ja. Den er så hammer sjov som den er. At den, den skiller sig ud. Den fejler på rigtig mange parametre, som, eller ikke på rigtig mange, men på de samme parametre, som rigtig mange andre film gør, eller rigtig mange andre marvel film gør. Men til gengæld så sejrer den så meget på mange andre. Ja. ja. Så Blu-ray på hylden som en Steelbook Edition. det var alt for dagens afsnit det her det var sådan lidt som sagt tidligere var det lidt en speciale episode øh, fordi at vi går super meget op i uh, super film mm. og derfor vil vi gerne dedikere lidt mere tid til den uh, håber uh, I nød og lyttede med uh, husk at like og dele og abonnere og hvad du ellers skal komme i med hop ind på Instagram og følg os på Instagram som husfilmhulen yes hvis du gerne vil se mere om hvad der kommer den følgende eller den kommende uge Yes, det var vist alt for den gang. Øh, tak fordi du lyttede med. Hej hej. Hej hej.